Det er ikke for sjov, når jeg siger, at jeg virkelig, virkelig, virkelig elsker at lave den her serie her. Og grunden til, at jeg elsker at lave det så meget, det er der simpelthen kun én grund til. Det er jeres mega enormt store support på den. Jeg kan virkelig ikke takke jer nok for, hvordan det har været her. Specielt på de seneste episoder. Jeg sætter utrolig stor pris på det, så bare lige hurtigt tusind mange gange tak for det, helt ærligt. Det er sådan, som I kan se her, vi har faktisk muligheden for at deltage i et pressemøde, og det er faktisk lang tid siden, vi har gjort det. Vi har kun lavet interviews efter kampen, så i, hvad kan man sige, anledning af, at det er den første Champions League-kamp, vi skal spille, så synes jeg faktisk, det kunne være på sin plads lige at prøve det igen, bare lige for en god ordens skyld. Så lad os altså stille op til det her, vi kan se, vi sætter os ind her. Vi skal som sagt møde Young Boys på udebane i den første kamp, så det bliver virkelig, virkelig, virkelig spændende. Først og fremmest, fansene er øvrige efter at se Havertz, som han har købt i Leverkusen, i aktion. Får han sine første minutter på bænken i dag mod Young Boys. Okay, vi har mulighed for at sige, at det kan tage lidt tid at finde sig til rette. Han skal nok bevise, at han er rette. Han risikerer at få skadet sin selvtillid. Jeg har lidt planer, om vi måske, i hvert fald skulle have ham på bænken, om ikke andet, men om vi måske fik ham at se. Men jeg tror, at jeg vil sige det her, det kan tage lidt tid at finde sig til rette, og det var egentlig også derfor, vi ikke havde ham med i. Jeg signede ham jo i sidste episode, der var han faktisk ikke med i den kamp, vi spillede bagefter, fordi igen, han skal lige falde til og sådan noget der, så rolig nu, han skal nok få lov til at spille. Altså, det skal I overhovedet ikke være i tvivl om. Vi svarer her, nogle gange tager det lidt tid for spillere at finde sig til rette på et nyt hold, men vi har store forhåbninger til Havertz, og det er også fuldstændig rigtigt. Næste spørgsmål, det er jeres første kamp i Champions League. Kan I ligge godt fra land med en sejr? Og vi kan se her, vores svarmuligheder, det er en åben affære. Vi skal forblive fokuseret, eller vi har gået og ventet på denne kamp, og helt ærligt, vi har gået og ventet på den her kamp. Jeg er helt vildt meget. Er du sindssyg, mand? Vi har gået ind på den her kamp. Drengene glæder sig til at få chancen for at hente sæsonens første sejr i UEFA Champions League. Og det er ikke engang løgn. Altså, det er det, vi spiller for. Og det er det her med nu, at vi skal ud og bevise os selv. Ikke bare i Premier League. Vi skal ud og bevise os selv i Champions League også. Den største internationale klubturnering. Næste spørgsmål er her. Bliver startelveren ændret? Det må være i forhold til sidste kamp, de nok tænker på. Vores spillere er stærke og talentfulde. De nødvendige ændringer bliver lavet. Vi bliver nødt til at ændre på startopstillingen. Jeg vil sige, at de nødvendige ændringer bliver lavet. Der var nogle ting i sidste kamp, som vi skal have fikset, og det vil vi helt sikkert forsøge at gøre ved at ændre på holdopstillingen her. De nødvendige ændringer bliver lavet, så vi kan sikre os selv de bedst mulige resultater, og det er egentlig også rigtigt nok, sådan at det, vi er altså færdige med pressekonferencen. Vores holdopstilling, den har vi altså her. Vi kører Kepa på mål, Trent, AC, Rüdiger, Thijs ned i forsvaret. Ingen Degadar der, det er som det plejer. Kante, Jorginho, Kovacic ligeledes på midtbanen er alting som det plejer. Og så har vi altså op foran Sancho, Batshuayi og Pulisic. Og egentlig også igen, ja, alt er som det plejer. Og ja, inden I spørger, jeg har taget Kai Havertz med på bænken. Så forhåbentlig får vi ham at se i den her kamp her. Så er Jones Bak her, Jadon Sancho. Lægger den af her, Jorginho. Kan jeg komme til afslutningen? Ja, det gør han også, Jorginho. Tæt på, vi godt ser 1-0. Lige præcis, godt spillet. Det er så lidt trist, det Kante, der får den med der. Det er ikke det, man vil have der, men okay. Igen, får en afslutning af sted. Faktisk godt spillet, Kante. Ja, vi får den lidt med. Lidt heldigt, faktisk. Kante igen i en god position. Den her gang tager vi den lidt med først og gør det til 1-0. Okay, vi tager det gerne med. Virkelig, virkelig, virkelig elendigt mål, det der, men sådan er det. Meget heldigt, at vi får den med. Man kan så sige, det er så godt lavet, Kante tager den med. Altså, han er hurtig, den mand. Det der træk, han tager der, spiller målmanden fuldstændig. Han ved ikke rigtig, hvordan han skal positionere sig selv. Og Kante, ja, han sparker den faktisk bare ind. Det er godt spillet, det der. Der bliver vi måske også... Ja, vi bliver alt for ivrige i forsvarsspillet her. Det kommer ind til en chance her, Young Boys. Jeg fatter ikke, hvad fuck det er, jeg er gang i der. Jeg flyver frem med hele mit forsvar. Det skal jeg simpelthen bare droppe lige med det samme. Jeg er også bare kære til Young Boys. Spillet langt over de 2 minutter, men de får sgu nok lige chancen med. Lad os bare håbe, vi ikke lukker det mål ind på det. Det er sådan set det vigtigste. Så bliver der vel fløjtet af her. Det gør der 1-1, står der ved halvlejen. Det er virkelig, virkelig skidt, fordi vi har en fuldstændig eksplosiv start, hvor vi bare kommer ud og dominerer kampen fuldstændig mod Young Boys, skaber masser af chancer og sidder fuldstændig på den. Og det er lige sådan, at snart vi får 1-0-målet, så stopper vi lidt op egentlig, så stopper vores pres lidt. Vi har stadig meget bolden, men vi skaber ikke chancer, vi gør det ikke farligt og sådan noget der. Og det betaler vi altså bøden for, da de udligner til 1-1, så vi er simpelthen nødt til at lave nogle ændringer her nu. Vi skal have en Tammy Abraham ind, først og fremmest op foran, og så ser jeg lige hurtigt tiden an, før jeg gør mere. Stærkt, Sancho. Virkelig, virkelig godt sat. Så det kan til her. Ej, det er lækkert spillet. Det der, det er så godt spillet. Jorginho her gør det til 2-1. Nøj, hvor er det et
godt mål, det der. Simpelthen fantastisk holdmål. Jeg tror, hvis det endda Tammy Abraham, der ligger op til det, så fin indskiftning, vi får gjort, det er også vanvittigt godt opspil. Altså, det er bare alle de rigtige afleveringer, der bliver lavet. Fuldstændig perfekt afleveret, også af Tammy Abraham. Og vælger altså at sparke i det kort hjørne. Jeg ved, det er lidt risky, fordi Jorginho ikke nødvendigvis er den bedste afslutter, men han gør det faktisk til perfektion der. Målmanden har slet ikke læst den, og vi gør det til 2-1. Godt spillet det her, Tammy Abraham. Ser en kanse, der igen, han er virkelig godt nok eksplosiv der. Og det der, det var godt nok et indlæg, men det ender med at blive en virkelig god afslutning. Okay så, der er spillet 70 minutter her, og det er altså nu, vi lige skal have forladt de sidste par udskiftninger her. Så først og fremmest, tænker i hvert fald lige, vi skal have en Loftus-Cheek ind i stedet for Kovacic. Bare lige sådan lidt mere stabilitet dernede, I ved, på den defensive. Og så skal vi i hvert fald have en Kai Havertz ind nu. Og spørgsmålet er det der med, om man skal bruge på, om det er på kanten, om det er på, altså, om det er på midtbanen og bliver angrebet eventuelt. Jeg ved ikke helt, hvad der passer ham bedst. Derfor tror jeg, at vi først og fremmest bare lige prøver at sætte ham ind i stedet for Pulisic, der i øvrigt har spillet en fin kamp. Prøver ham af på den der kant der, sætter måske lige Sancho herover i stedet for. Og igen, altså, så er det bare et spørgsmål om tid, før vi finder ud af, hvor han passer bedst ind, og mere eventuelt skal ændre formation. Men for nu, giver vi ham bare lige en chance her, og så kan vi i hvert fald også sige, at så har han i hvert fald fået minutter på banen for en gang skyld. Lige præcis. Godt spillet her. Videre til Loftus-Cheek. Igen kommer faktisk igennem her Loftus-Cheek. Trækker ind i banen. Højre skår i den. Nej, der skal bare være mål. Samler den op endnu. Vi har den faktisk endnu her. Jorginho lægger den af til Kai Havertz. Vi ved, vi kan nå til hans venstre ben her. Det får vi også her. Afslutningen er sted. Kai Havertz tæt på, han scorer på sin debut endda i Champions League her. To store chancer, vi har. Vi skal nok score i første omgang med Loftus-Cheek. Jeg bliver lidt i tvivl om, hvordan vi skal sparke den ind. Det bliver så ikke helt den bedste afslutning tæt på i anden omgang der med Havertz. Indlægget der skal bare clears. Den skal bare clears. Hvad sker der? Hvad sker der? Hvorfor bliver den ikke clearet? Nøj, hvor er vi heldige med Kepa der. Hvad sker der lige der, mand? Jeg aner ikke, hvad TS han laver. Jeg sidder og spammer, han bare skal fyre den af helvede til. Han hælder den lige for fødderne, deres angriber der. Der er vi ved at smide det lige til aller sidst. Specielt efter, vi lige har haft en kæmpe, eller to kæmpe chancer. Det skal der altså bare, det skal bare ikke ske fremover her. Puha, oh well, vi får de 3 point, det er sådan set, det er det vigtigste, det er det, der tæller, I guess. Og jeg vil så også sige, at det er også fortjent nok, jeg synes, det er også, der har klart de største chancer, klart det bedste spil generelt, har også klart bolden mest. Så jeg synes, det er færdigt igen, at vi vinder kampen, men ja, vi skal lade være med at gøre det så svært for os selv. Vi stiller os op til interviewet efter kampen her, og ja, jeg tror, jeg er nødt til at være bundærlig her, hvis vi bliver stillet nogle spørgsmål omkring præstationen af holdet, og bare sige, det er ikke godt nok. Først og fremmest har vi dog Havertz her. Vi fik i dag første gang at se, vi fik lov til at se Havertz for første gang. Hvad synes vi om hans debut? Okay, jeg tog ikke start med ham. Han er nødt til at give alt. Jeg tænkte, det ville være en overraskelse. Jeg synes ikke, at det er nogen svar, der passer til, hvad jeg egentlig vil sige. Jeg vil egentlig bare sige, at han gjorde faktisk et virkelig godt indhop. Han var virkelig, virkelig eksplosiv. Skulle måske altså score et mål. Men han var virkelig god herinde, faktisk. Jeg vil sige, jeg tænkte, at det ville være en overraskelse. Jeg ved ikke, hvad der er bedre at sige der, altså, skal jeg helt ærligt. Jeg regnede med, at det ville overraske alle, og især fans, hvis jeg skiftede ham ind midtvejs gennem kampen. Det er selvfølgelig rigtigt nok, det havde man faktisk ikke rigtig regnet med. Næste spørgsmål her. Jorginho fortsætter sin gode stime. Hvor tilfreds er du med dagens præstation? Altså helt ærligt, Jorginho, han spillede så godt i dag. Han var overalt på banen, vandt alle dueller, han havde, og var generelt, han scorede så også sejrsmålet, kan man sige. Så ham er jeg virkelig, virkelig tilfreds med i dag. Han fortjener ros. Fortsæt de gode takter. Tag lige en slapper. Jeg vil sige, fortsæt de gode takter. Vi skal heller ikke bare stå og praise vores spillere hele tiden, og bare stå, de er bare de bedste i verden. Vi er nødt til at tage det stille og roligt, og bare sige, jeg skal bare keep it up. Der er ikke andet at komme efter, altså. Vi har brug for, at Jorginho fortsætter de gode takter så længe som muligt. Han spillede godt i dag, men rigtige stjerner spiller godt uge efter uge efter uge, og det er selvfølgelig også fair nok at sige det. I formåede at vinde en tæt kamp med et afgørende mål i anden halvleg. Hvad tror du gjorde forskellen i dagens kamp? Vi har muligheden for at sige, tid til at fokusere på vores næste kamp. Vi burde have afgjort kampen. Vi spillede bedst. Skal vi helt ærligt? Vi burde have afgjort kampen. Vi burde have scoret mål med at have afgjort kampen, definitivt. Vi tøvede efter vores sidste mål, og den slags kan godt blive dyrt senere, når vi møder andre hold. Og det har vi i den grad ret i. Altså hver gang vi kommer foran 1-0, og så stopper vi med at spille fodbold næsten, kommer på 2-1, og så synes jeg faktisk, trods alt vi stadigvæk spiller fodbold, vi scorer bare ikke nogen mål. Så der skal virkelig lige stramse op der, men igen, 3 point er 3 point. Well, well, well. Vi har et vaskeægte topopgør her mod Liverpool på hjemmebane, og vi kan se her, at vi ligger side om side med Liverpool. Vi har begge to vundet 4 kampe,
og tabte den enkelt. Så derfor er det virkelig, virkelig et vigtigt opgør. Det er altså en klasse, en vaskeægte 6 point kamp, som man kalder det. Og vi har altså muligheden for at deltage i pressemødet igen. Igen, jeg sådan lidt, skal jeg deltage i pressemødet ved hver enkelt kamp, eller skal det sådan kun være ved de store hold, f.eks. som mod Liverpool? Jeg ved godt, jeg gjorde det mod Young Boys før, men det var egentlig også kun fordi, at det var den første kamp i Champions League. Lad mig høre, hvad I synes om det. Skal det være sådan, I ved, hver eneste kamp, det gør jeg med interview. Interview tager jeg med hver eneste kamp, altså efter kampen. Men skal jeg også tage presset med for hver kamp, eller vil I kun have noget sådan der specielle kampe, eller måske noget cup-kampe, finaler og sådan noget der? Lad mig høre, hvad I synes om det nede i kommentarfeltet, så vil jeg selvfølgelig have det med i overvejelserne omkring, hvad jeg gør. Om ikke andet, vi skal i hvert fald med her, bare fordi jeg synes faktisk, det er meget hyggeligt at sidde og lave. Vi går altså ind til det her. Sætter sådan noget foran journalisterne her, og det første spørgsmål, det er altså, I er inde i en stime, og nu ligger I til at snuppe en plads i UEFA Champions League. Har I nok bredde i truppen til at fortsætte de flotte takter? Jeg ved ikke, hvad der stod dernede, men det kan jeg bare se, det står der heroppe, så det var derfor, jeg bare lige fortsætter med at læse sådan. Selvfølgelig vil jeg bruge for hele truppen. Alt kan ske. Jeg vil sige, selvfølgelig, vi er nødt til at tro på os selv. Vi er nødt til at præsentere os selv til medierne sådan nogen, at vi tror på vores trup, og vi tror på, at vi kan nå langt med det hold her. Der er ikke så meget at komme efter der, udover det. Næste spørgsmål her. Kommer jeres smalle sejr i den foregående kamp, der næsten gled jer af hænderne til at påvirke dagens kamp mod Liverpool her? Et tæt opgør er en læringsmulighed. Nej, vi slår os Liverpool. Wow, det er noget statement at lave. Det vil jeg så ikke sige. Alle mennesker knokler hårdt til træning. Jeg vil sige, at den øverste her passer meget godt. Et tæt opgør er en læringsmulighed, og det har vi fuldstændig ret i her. Et mål sejren har givet os et nyt perspektiv når på tingene, og har fået os til at indse, at vi er nødt til at træne hårdere. Der er meget på spil. Okay, jeg kan ikke have noget at læse, hvad der står. Slap af, mand. Næste spørgsmål her. Dit hold har spillet for rygende på det seneste. Tror du, vi kan fortsætte med at levere på dette høje niveau? Vi kan gøre det endnu bedre. Ja da, vi må ikke lade os distrahere. Vi kan gøre det endnu bedre. Altså, come on. Vi har været inde i en god stime, men vi kan gøre det endnu bedre. Det her hold har med at byde på, bare vent og se. Og det synes jeg er en perfekt måde at runde den her pressekonference af på. Nu skal vi altså bare ind og have sat en holdopstilling. Og vi kommer til at stille sådan her op. Vi kører altså Kepa på mål, Trent, AC, Rüdiger, Thielsen i forsvaret, Kante, Jorginho, Kursis på midtbanen. Igen, der er ikke så meget at komme efter der, men op i angrebet er altså her, hvor vi lige har rokeret en lille smule rundt. Som I ved fra sidste kamp, det jeg gjorde, det var, at jeg smed Jadon Sancho op på venstre midt, og så kørte jeg Kai Havertz over på højre midt i stedet for. Og så satte jeg jo faktisk Tammy Abraham ind også, der gjorde et godt indhop, kom ind og lavede det sidst, som ja, egentlig var det, der gav os sejren. Så derfor synes jeg, det er fair nok, at vi starter ham op foran Tammy Abraham. Og Kai synes jeg gjorde det virkelig, virkelig godt, da han kom ind. Så ham vil jeg virkelig gerne se. Fortsæt med at se gode takter fra. Og så er det egentlig bare, fordi jeg synes, det giver god mening, at vi smider Jadon Sancho over på venstre midten. Jeg har selvfølgelig Pulisic på bænken, hvis det endelig skulle være. Jeg har selvfølgelig også Batshuayi og nogle andre hemmelige våben, hvis det endelig er. Men jeg føler, at det her det er en rigtig holdopstilling. Så lad os bare komme i gang med kampen. Okay, det er så Liverpool, der ligger godt ud her. Hold da op. Sadio Mane kommer ind her. Og det er godt taklet. Vigtigt taklet af Rüdiger. Det er en forfærdelig clearing af mig. Spiller den direkte ud i fødderne på Sadio Mane, tror jeg det var. Så vi kan se her. Nej, det er faktisk Keita. Sindssygt godt sparket, sindssygt hårdt sparket, men så også godt taget af Kepa. Godt spillet det her. Jadon Sancho. Lægger den af til faktisk en Kai Havertz her. Kommer ind. Skud med højre benet der. Okay, fornuftigt nok. Lige præcis. Jadon Sancho er sat afsted her i dybden her. Faktisk masser af plads. Ligger den af her til, hvad der skulle have været. Tammy får den i en omgang. Det er tæt på, vi gør det til 1-0. Godt taget, Alisson. Har den faktisk endnu her. Kovacic finder igen. Finder den her. Ja, måske. Jorginho ligger den ind. Tammy, kom nu. No way, den der gik ind. No way, at Alisson lige tog den der, hamrer den op på overlæggeren, og den så ikke går ind bagefter os. Det er for vildt. Det er eddermame for vildt, det der. Det er godt spillet. Come on, please. Lad os lige holde den til halvlejen. Tak. Så vi vil meget gerne fløjte af nu, dommer. Der er 4 minutter. Spillet 4 minutter over. What? Hallo, dommer. Der er spillet 5 minutter over, mand. Jeg ved godt, jeg har den nede i mit felt, men altså, man må godt fløjte af alligevel, når vi er gået så langt over. Wow. Anyways, puha er i sindssyg en kamp indtil videre, men Liverpool er kommet ud i godt.
Og de har så meget fart og så højt et presspil. Det er utroligt svært for mig at komme ud af. Og jeg føler mig generelt virkelig stresset, når jeg faktisk har bolden. Det er faktisk vildt nok. Fuld credit til dem. De har virkelig gjort det svært for os indtil videre. Synes dog alligevel, at vi har fået lidt mere styr på det, jo længere hen vi er kommet. I starten var de virkelig eksplosive. Det er så også, der har den største chance i hele kampen. Tim Abrahams sindssyg redning af Allison. Får den altså lige hævet op på overliggeren og tæt på, at vi scorer til 1-0, men den er der altså ikke helt endnu. Vi skal have nogle udskiftninger her, tænker jeg. Jeg vil gerne have noget lidt mere offensivt ind i stedet for Kovacic. Mason Mount har måske lidt mere at byde på lige på den front der, og så skal vi også have en Pulisic ind i stedet for Jadon Sancho, fordi vi har simpelthen brug for pacen op foran. Sancho er hurtig, ja, men han er også rimelig træt. Stærkt det her faktisk. Virkelig, virkelig stærkt spillet. Masser af plads til en Kanté. Lille dragback her. Lægger den af til en Mason Mount. Ja, vi mangler faktisk lidt spillestationer her. Får den igen her, Mason Mount. Lad os egentlig bare prøve den udefra. Ah, den får alt for meget der. Ah, ja, okay. Pulisic tager faktisk et godt løb. Jeg ser det for sent desværre. Har i stedet for en Mason Mount her. Videre til Kanté. Det er Kanté igen i en farlig position. Altså den mand, han kommer hele tiden i farlige positioner. Jeg ved ikke, hvordan det kan lade sig gøre, men fair nok. Oh well, vi har faktisk kun 10 minutter tilbage. Jeg synes godt, at den anden halvleg er gået hurtigt i forhold til første halvleg. Vi skal have lavet nogle udskiftninger hurtigt, og vi skal altså bare satse offensivt nu her. Batshuayi kommer ind i stedet for Tim Abraham op på toppen der. Det er vores sidste chance nu, hvis vi skal have de 3 point med fra kampen her. Godt spillet her, Michy Batshuayi, og han har altså bare masser af fart i benene, kan vi se. Han er lige kommet ind. Der må være... Spørgsmålet, om der er straffe? Der er straffe! Let's go! Hvor er det vigtigt, det der? Jeg ved ikke, hvad Robertson han har gang i der, egentlig kommer ned i en fuldstændig unødvendig glidende. Altså, jeg ved godt, at han er nødt til at stoppe os, men altså, han laver den så sent. Så skulle han have lavet den noget før jo, fordi han laver den faktisk lige der, hvor det er, vi kommer ind i feltet. Men altså, hey, jeg tager det gerne. Vi skal altså sparke her. Det er selvfølgelig ingen andre end Jorginho, der sparker her. Løber til den. Det er en virkelig, virkelig, virkelig stor chance, vi får her. Lad os håbe, at vi kan få alle 3 point med. Jorginho her løber til bolden. Sparker til den der og gør det til 1-0. Let's go. Det er så vigtigt, det der. Kommer på 1-0 her med meget, meget, meget få minutter igen. Og det er altså vores kaptajn selvfølgelig. Jorginho sparker den ind. Ikke ligefrem det bedste sparket straffespark. Han bliver faktisk bare stående der. Allison, det er næsten lige før han kan nå at reagere og faktisk kaste sig ind på den. Men hey, 1-0 til os. Sidste udkald her for Liverpool, de skal have noget med. Det får de altså ikke. Vi får bolden her. Vi skal bare holde på den med Pulisic, og det gør vi også. Så der bliver flyttet af. Hvor er det så vigtigt, det der. Simpelthen en utrolig vigtig sejr, vi får med os her. Og det viser så faktisk så, at hold da op, vi kan nok lave i forhold til Jürgen Klopp der. Det tror godt nok sjovt ud. Oh well. Vi er virkelig, virkelig heldige her. Fordi de kom ud med så meget... Altså gejst, kampgejst og fart i starten af Liverpool. Det var virkelig svært at forsvare imod. Vi udholder altså, eller jeg ved ikke, hvad man kalder det. Altså vi klarer os igennem presset, og vi ender altså med at komme ud out on top, som man siger. Jeg ved ikke, jeg sidder og leder efter dansk ord og forklarer det her med. Jeg sidder og laver engelsk ord ind i hovedet i stedet for. Vinder altså 1-0 her, og det skal lige pointeres, at ham der skaffede straffesparket til os, det var altså Batshuayi, der blev skiftet ind lige til allersidst. Han havde virkelig meget energi, og det kunne vi se. De kunne slet ikke fange ham ned til at begå straffesparket. Så faktisk virkelig, virkelig lækkert at se, at han kommer ind og laver sådan en, hvad kan man sige, sådan en impact. Stiller sig altid op til interviewet efter kampen her, og ja, det bliver et spændende interview at lave det her. Jeg glemmer så at se, hvad de har spørgsmål. Først og fremmest, Rüdiger fortsætter sin gode steam. Hvor tilfreds er du med dagens præstation? Altså man kan sige, Rüdiger, han har spillet alle kampe for os. Og han har gjort det virkelig, virkelig godt. Så han fortjener ro, det synes jeg faktisk, jeg vil sige den her gang her. Der har virkelig, der har været næsten ingenting, man kunne sætte en finger på hans spil. Han har været sindssygt god for os, så fuld credit til ham. Næste spørgsmål her, det var en meget lige kamp helt indtil sidst. Dit hold scorede sejrsmål med mindre end 5 minutter tilbage. Var det ikke lidt heldigt? Wow, det er meget lige på og hårdt. Jeg håber ikke, vi får brug for held næste gang. Held havde intet med det at gøre. Nogle gange har man brug for lidt held, og det synes jeg er fair nok. Nogle gange så må man tage det med, at man skaber sit eget held et eller andet sted. Vi udholder egentlig bare Liverpools pres hele kampen, synes jeg. Og så får vi et straffespark til sidst, som egentlig bare afgør kampen. Altså, sådan er det. Det var ikke heldigt, vi fik straffesparket. De kunne bare have lavet med at flække os, ellers havde vi jo bare haft en 1-1 situation mod mål, men alligevel. Så jeg synes sådan set, det er fair nok. Var du bekymret for, hvordan kampen ville ende? Nej, ikke et sekund. Ja, et kort øjeblik. Jeg vil sige... Kampen kunne have gået begge veje. Som du sagde, var det en nervepirrende affære.
kampen kunne være gået begge veje, og det kunne den 100%. Altså, Liverpool kunne lige så godt have scoret på en af deres chancer, de havde i starten af kampen, og så havde det set helt anderledes ud. Så fuld credit til dem for at give os en sindssygt intens kamp. Men nok om det, som I kan se her, og som I jo efterhånden godt ved, som jeg siger, når transfervinduet er slut, så tager jeg altså igen 3 kampe per episode, i stedet for kun 2, og siden transfervinduet er slut, jamen, så skal vi jo bare ud i den tredje kamp i episoden her, som også bliver den sidste. Det er altså hjemmebane mod Crystal Palace i EFL Cup, eller som vi også kender den som i virkeligheden, Carabao Cup'en. Så lad os bare komme ind og få sat en holdopstilling. Og det bliver altså lidt af en spændende holdopstilling, vi kører med, som I kan se her. Som I ved, når jeg spiller cupkampe, i hvert fald specifikt Carabao Cup'en, så stiller jeg altid med Carvalho på mål. Det er bare et princip, jeg har, og det kører vi selvfølgelig også med her i FIFA 20. Så kører vi ned i forsvaret. Det er fuld reservehold. Det er det faktisk næsten over det hele. Vi kører altså Reece James, Kutuma, Tomori og Emerson ned i forsvaret. Det er, stadig, altså, det er jo ikke et dårligt forsvar, vi stiller op med, helt ærligt. CDM har vi altså Bakayoko, og så de to foran ham køber altså Loftus-Cheek og Mason Mount. Det glæder mig sindssygt meget til at se, hvad de har at byde på. Op foran har vi altså my man Hudson-Odoi igen. Glæder mig sindssygt meget til at prøve ham med igen. Og det er rigtig vigtigt, at vi giver ham minutter, også specielt i de her kampe her, hvor man virkelig kan tillade sig at give minutter til sådan reservespillerne, om man vil. Og så køber vi så godt nok Batshuayi Pulisic op foran. Batshuayi, han får lov til at starte ind igen her, nu hvor han var på bænken før i stedet for Tammy Abraham. Og så har jeg altså også på bænken, jeg har både en, vi kan faktisk jo lige gå ind og kigge på det her, har både en Gilmore, Van Ginkel, Hector, you know, sådan lidt de andre spillere, der heller ikke rigtig får så meget spilletid, så kunne være, de fik chancen. Nu må vi se. Godt spillet det her faktisk. Pulisic kommer frem her, lægger den af til Mason Mount, får afslutningen af sted her, Mount bliver blokeret. Det her det er faktisk virkelig godt spillet. Jeg ved ikke helt, om vi skulle afslutte der. Måske vi gør det der i stedet for Batshuayi. Ja tak. 1-0 efter et kvarters tid spillet. Rigtig, rigtig godt mål. Faktisk virkelig godt teammål igen. Holder bare på den. Det er jo så også, man kan sige, det er så også sådan, man bare spiller FIFA 20 generelt nu. Holder rigtig, rigtig godt på bolden. Når vi sætter afleveringerne ind på de helt rigtige tidspunkter. Batshuayi igen. Altså, han fortsætter bare målformen. Det er perfekt at se. Vi er så småt ved at gå til halvleje her. Måske vi lige kan få en sidste chance med Mason Mount her. Træk ind i banen. Godt lavet. Lægger den af. Jeg havde håbet på, at jeg så Bakayoko, han kom i løbet. Jeg håbede på, at han fortsatte det. Det gør han, så han stoppede op. Anyways, kommer til halvleje her. 1-0. Vi har haft, ja, et par chancer. That's it. Vi får en 1-0. Der har faktisk ikke været med i kampen her. Dog kan jeg så stille og roligt sige, det er os, der sidder på det. Det er bare svært at komme igennem Palace. Det er fair nok. Udskiftninger her. Jeg vil egentlig gerne give Gilmore lidt spilletid nu. Nu har Mount også, han spillede også kampen før mod Liverpool. Nu får Gilmore lov her. En spiller, jeg virkelig, virkelig godt kan lide. Det ved jeg, der så med i FIFA 19-serien også. Så jeg synes, det er vigtigt, at vi giver ham spilletid, når der er god mulighed for det. Og så ser vi Emerson. Ja tak. Faktisk virkelig godt afspil, vi får lavet her. Lokilu er nede efter ham, ned og forsvarer kanten der. Kommer ind igen her. Ej, det er godt spillet. Gilmore! Nej, så står Batshuayi i vejen. Hvor ville jeg gerne have set, hvad det der kunne have ført til. Igen, Gilmore, han har bare det der med. Det havde han også i forrige sæson. Hver gang han kommer ind, så scorer han altså et mål tæt på igen her. Bliver dog, ja, som sagt, blokeret. Han får chancen her igen måske. Lægger den af til Pulisic. Pulisic finder en Batshuayi. Lægger den af. Ej, det der, det er frækt. Det der, det er frækt spillet. Nej, jeg skal gøre det bedre der. Jeg skal afslutte bedre der. Jeg prøver at lave en inderside derfra. Det går ikke, når man står lige på målmanden. Pisse os. 2 store chancer til os her. Indlægget der. Nej, det er bare løgn. De gør det til 1-1 Palace der. Hvor er det ufortjent? Hvor er det ufortjent? Og den måde, det sker på os, det er bare løgn. Jeg troede, at Carvalho ville komme ud af chatten, fordi den lå så tæt på mål. Derfor clearer ikke med den spiller, der egentlig står først. Det kunne måske godt have gjort. Vi kan lige se den igen her. Altså, han skal bare ud og have fat i den, Carvalho. Det synes jeg egentlig, han skal. Og det er derfor, at jeg står så passivt nede i forsvaret, fordi jeg troede faktisk bare, han havde styr på den der. Det er virkelig, virkelig, virkelig skidt. Vi kunne lige have lukket kampen lige før til 2-0. I stedet for, så er det Palace, der går ned og gør til 1-1. Så kan jeg også love dig for, at det er blevet tid til nogle udskiftninger nu. Først og fremmest, så skal vi i hvert fald lige have en Havertz ind her, i stedet for Pulisic. Hvis vi nu bytter rundt på de to her, tror jeg er den bedste mulighed. Og så skal vi have Van Ginkel ind i stedet for Loftus-Cheek igen. Bare lige for noget ekstra kreativitet offensivt. Og forhåbentlig kan vi afgøre det, uden at vi skal ud i en forlænget spilletid. Stærkt spillet her. Kai Havertz lige kommet ind.
Trækker ind i banen her, en lille Ronaldo-chop, det er godt lavet. Lægger af til skuddet her, og den bliver blokeret. Kom igen. Bakayoko her. Van Ginkel. Godt spillet her. Batshuayi vender rundt her. Stærk, hård afslutning, men ja, deres målmand er sgu på plads igen. Så det vil være sidste udkald her. Måske lige en sidste chance, Van Ginkel her. Trækker ind i banen. Øj, dommer. Det var en hård tackling, synes jeg. Vi får altså ikke straffesparket for det, og der bliver fløjet af her. Vi skal ud i forlænget. Jeg ved faktisk ikke, om det er forlænget, eller vi går i straf, eller vi går i omkamp. Ja, vi kan se, som sagt, meget ufortjent. Vi går faktisk i direkte straffespark. Oh my god. Ej, hvor ville det være nederen, hvis vi røg ud her. Vi har udspillet Palace over 90 minutter, fuldstændig kørt dem over. Og alligevel så kan vi røge på en straffespark. Det vil ikke være fair, men sådan er det desværre. Van Ginkel løber altså til bolden her, gør det til 1-0, stensikkert. Okay, så langt så godt. Caballero, vi ved, han er god på straffespark i virkeligheden. Og her der... Okay, han tager så ikke den første, fair nok. Der er masser af spark endnu. Kai Havertz løber til bolden her, sætter den bare i samme side. Og det giver altså også på det 2-1 til os her på straffesparkene. Come on. Ayu løber til bolden her. Kaster os til højre, han skyder over. Let's go. Så vigtigt det her. Batshuayi løber til bolden nu. Skal der bare scores? Vi sætter den samme sted i. Så I det der? Wait, what? Der er vi så heldige, det brænder igen. Så I det der? Jeg satte pinen herude. Her. Jeg satte pinen her. Og han skød i midten. Okay. Fair nok, vi er så heldige, de brænder. Courtois simpelthen alligevel. Okay. Godt sparket, må vi så sige. Vi er heldige, Crystal Palace brænder lige bagefter igen. De skal score her, bare for at have chancen for stadig at være med. Løb til bolden her. Kaster os til den forkerte side, desværre. Vi skal bare score her, og så er vi trods alt videre alligevel. Det er altså Emerson, der løber til den her. Og vi smækker bare den her i midten, tænker jeg. Og det giver altså os pote. Let's go. Puha. Okay. Det er så også møghamrende fortjent. Hvad er det for en... Okay. Ja, fed jubelscene, vi står og laver der. Caballero kommer gående bagved os. Så godt det. Vinder altså på straffesparkkonkurrence her. Fuldt ud. Fuldstændig fortjent. Køligt sparket Emerson i øvrigt der. Jeg ved ikke, hvad den lavede. Batshuayi, hvorfor den sparkede i midten, når jeg satte den til venstre. Og well, sådan er det. Vinder over Palace her. Vi er videre til næste runde i Carabao-koppen. Jeg har masser af ting at sige om den her kamp her. Det er ikke, fordi jeg skal sidde og bruge 100 år på det. Men jeg vil faktisk sige, at jeg synes faktisk, at vi spiller en rigtig god kamp igen. Hvis de ikke har den der afslutning, som de scorer på, jamen, så vinder vi jo bare fuldt fortjent 1-0. Og ikke noget at komme efter der. Forsvaret gjorde det virkelig, virkelig godt. Vores indskiftninger gjorde det virkelig godt generelt. Jeg var glad for Chilmore. Jeg synes generelt, hele vores hold faktisk havde en kollektiv, virkelig, virkelig flot præstation. Så fuld credit til det. Og det er sådan, at vi så alligevel står og ja, ikke rigtig kan afspejle det i resultatet. Anyways, vi har et interview, vi skal indsætte, så lad os bare få det gjort. Vi kan se her, første spørgsmål, vi får stillet. En tæt og intens kamp, der blev afgjort på straffespark. Hvordan oplevede du det? Drengene fortjente det her. Vi mærker alle spændheden. Jeg sagde det ubekendt af mit sæde. Well, vi fortjente det. Et fantastisk resultat. Ingen kan lide straffespark. Alligevel fik vi vist, hvad vi har lavet af. Nu venter næste runde. Ja. Altså, det skulle aldrig have været kommet derud. Sådan er det. Troede du, at kampen skulle afgøres på straffespark, efter at Wakeham scorede? Det vidste jeg faktisk ikke, fordi jeg vidste jo ikke engang, om vi gik i straffesparkskonkurrence, selvom vi gik i forlænget. Fordi jeg havde sådan, at hvis vi gik i forlænget, så var jeg sikker på, at vi også skulle vinde. Sådan det. Jeg forventede en sejr i dag. Tag fast med resultatet. Her i klubben slås vi til den bedre ende. Jeg vil sige, det ved jeg sgu ikke. Her i klubben slås vi til den bedre ende. Det er sådan godt bare sådan, det er det, vi står for i Chelsea. Vi står for, at vi kæmper til det sidste. Det er sådan et godt svar. Det giver sgu lidt plus på moralkontoren der. Lukilo var det helt store lyspunkt i dag. Hvor svært var det for at hindre Crystal Palace i at skabe chancer? Det skal faktisk lige siges, ham der Lukilo der, han var overalt på banen. Spillede virkelig, virkelig godt. Så fuld credit til ham for det også. Det føler jeg, har sagt nogle gange i den her episode her, men virkelig fuld credit. Vi kan se her. Det var ikke nemt. Vi kan lære af ham. Vi spillede bare vores spil. Men det kan vi helt ærligt. Vi kan lære af ham. Vi studerer altid de gode spillere, og Lukilo er bestemt værd at studere. Vi har enormt meget respekt for ham, men vi kiggede også på, hvordan vi kunne... Okay, det er noget, jeg ikke har læst. Anyways, basically, ja, han spillede en god kamp, også selvom han ikke rigtig er sådan førsteholdsmateriale for Crystal Palace. Ung spiller. Alligevel så går han ind og leverer en virkelig, virkelig stor præstation mod os. At vi så alligevel formår at lukke ned for ham, synes jeg faktisk er fint nok. Jeg ved ikke, om det var ham, der havde assistet til Wickhams mål, faktisk. Det fik jeg ikke rigtig lige lagt mærke til.
anyways, vi vinder i hvert fald kampen, er videre på straffespark, og det er det, der tæller. Men for nu, så var det altså det for den her episode her af Kongerne af Premier League. Jeg håber virkelig, I har nydt at se med. Jeg håber virkelig, I har nydt også, at det er, at vi er begyndt at spille 3 kampe i episoden nu. Det synes jeg også er fedt. Kommer lidt hurtigere igennem det. Der er lidt mere kød på episoderne, i stedet for det bare sådan, hey, 2 kampe og så videre. 3 kampe gør det, man kan nå lidt mere. Trods alt, der er lidt mere content i episoderne, så det er jeg selv stor fan af, så det håber jeg virkelig også, at I er. Udover det, så er der faktisk gerne at sige en tusind tak, fordi er det som alle sammen. Hvis I har nyt videoen, så glem endelig at gå glæde og smid et like på den. Subscribe, så vi ses mere. Og vi ses.